Emilia! Emilia! Så hopper hun rigtigt. Emilia! Så nu er hun næsten ude. Nu er hun ude. Ude i det våde. Så. Og hun hopper. Prøv at se. Hun er rigtig ude i det våde. Hvor er hun sød. Prøv lige at se. Nå. Emilia. Emilia, stikker du af? Der skal mor komme efter dig. Skal mor komme efter dig? Hvor er du på vej hen? Er du på vej rundt om sommerhuset? Du er da en bandit. Nej. Emilia, så kommer mor. Kan du så? Mor kommer dig.